Her ser du, hvordan man med én hjælper lægger sejl på en sengelængde borger. Hej Marianne. Vi skal lige have dig op og sidde i kørestolen. Så vi skal lige have lagt sejl på. Og du skal hjælpe mig, det ved du godt. Så vi skal lige have bøjet det her ben en gang. Og med din højre arm tager du lige fat derovre. Så lægger jeg lige sejl på dig her. Tjekker, at folden følger din rygsøjle her. Og så folder jeg lige sejlet væk fra vores borger og ned mod madrassen. Nu må du gerne komme tilbage til mig. Så snupper jeg lige den her ind, mens vi har benet her. Sådan. Det var godt. Skal du se, nu skal jeg jo lige hjælpe dig lidt herovre. Det ved du. Med dit venstre ben. Så nu trækker jeg lige sejlet ud her, som vi har her. Sådan. Og så tager jeg lige noget glidestof, og det folder jeg lige et par gange her, sådan at folden vender op imod bækkenet. Glider det ind under. Trækker det op. Vi har nu 2 lag glidestof. Vi glider sejlet ind. Og kan glide sejl på plads. Krydser sejlet benstropper. Sådan. Og her er det jo vigtigt, at vi har placeret Marianne korrekt i sengen fra starten af, således at bækkenet ligger ude for det øverste knæk i sengen, således at vi kan bruge sengens funktioner. Når Marianne nu skal op og sidde i sædestilling, inden at vi løfter hende fra sengen af. Lige om lidt i hvert fald. Nu bøjer jeg lige din knæ. Okay? Ja. Og så kører jeg hovedgæret op. Sådan. Og den her kan du godt holde, Marianne. Ja. Og så går jeg lige ind og sætter den her på her. Og topstroppen på her. Så slår jeg lige sengehesten op her. Og så monterer jeg lige her. Og så må du gerne begynde at hæve liften. Og så sænker jeg lige sengen lidt samtidig med. Det er meget fint. Du behøver ikke køre mere. Og så skal du se, så kommer du lige med mig her. Og det jeg gør nu, det er, at jeg placerer mine hænder på Mariannes lår her nu. Og Marianne, du må gerne sænke ned. Og i takt med Marianne, hun sænker ned, så skubber jeg hende tilbage til stolen og kipper den lidt. Sådan jeg får Marianne helt tilbage i stolen. Første gang. Tak skal du have.